Hej og velkommen til den her Gunpla-anmeldelse eller samling-video. Jeg kan ikke lige huske, hvad jeg kaldte det dengang. Det er så 4 år siden, jeg sidst har lavet det her. What the fuck? Så vi skal tilbage, hvor jeg sidst slap, og det er godt nok længe siden. Så jeg har faktisk allerede samlet den, faktisk. Ikke samlet, men jeg har samlet allerede det, som ligner en hel figur. Det eneste, jeg mangler at sætte klistermærke på. Så det er mærkeligt at vende tilbage til det her, og jeg har faktisk set frem til at vende tilbage og have tid til det. Og gøre det igen, og så nu vil jeg vise en video, jeg har blevet færdig med indtil videre, og ja, lad os komme i gang. Hold da op, det er godt nok en fed Gundam. Det er Charles Snabels Gundam, personlig custom Saku 2. Den er ikke grøn, ligesom normal Saku modeller. Det er hans personlig egen Saku. Den har også en finde, det har de andre ikke. Det er en, som er kun egnet til ham. Som du kan se her, det er en af de normale, kan man sige. En af de der blev bare kaldt for Principally of Zeon Mars Productive Mobile Suit. Det er bare den, de normale ranks render rundt med. Det her, det er nærmest en kommando
rant, der går rundt med det, men det er kun ham, der går. Der er ikke andre, der har den model. Senere kommer der en med benløs, en som jeg nok også skaffer på et tidspunkt. Men altså, den her, det bliver samme måde at bygge, næsten helt det samme. Hvis jeg kan se rigtigt, så er det helt det samme. Det eneste, der ikke er det samme, at den har vist ikke en finny op på hovedet. Jo, det har den faktisk. Men man kan vist skifte hoved, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men jeg glæder mig til også at komme til gang med den her, så jeg kan vende tilbage. Denne her, det er, den har hoftebevægelig her. Den har jo benbevægelig. Den kan også rotere. Kan se. Det viser jeg vist ikke. Den kan også rotere lidt. Resten, det har jeg vist sådan lidt speedrun. Og jeg vil sige tak til dig, Thomas, som jeg arbejder i Slottsbadet. Så jeg skulle engang lave en speedrun, men jeg kom aldrig videre med det, og det kunne jeg huske. Og nu har jeg så i gang. Jeg håber, du er tilfreds med det, det speedrun, jeg er i gang med. Speedbuild vil jeg også lave, når jeg er færdig med den her. Så går jeg i gang med speedbuild, hvor man ser for mig fra siden, hvor jeg bare samler. Og ikke koncentrerer mig og vise plader og alt det der. Det er jo lidt kedeligt, synes jeg også. Men man udvikler sig jo også, og gør sig forbedret. Så nu er jeg i hvert fald forbedret med at lave videoer nu. Så jeg synes, den er så fed. Så, jeg snakker for meget. Lad os gå i gang med at putte cyklistermærker på, så... færdig. Jeg kan nok ikke vise jer helt præcis decals, og man kan vise sådan, sådan cirka, hvordan den ser ud. Med våben har jeg, og dens tomahawk-agtige våben her, og dens bazooka holder heromme, som rigtig godt, og så er der fået klistermærker på. Det kan være, der kommer et billede bagefter med alle detaljerne bagefter. Og det har været i godt og vel næsten 2-3,5 timer på at sætte klistermærker på.
Så jeg synes, jeg har gjort det rigtig godt. Nogle af klistermærkerne, flapperne, de er gået sådan lidt op og her, som I godt kan se lige der. De sidder ikke ordentligt, så det kan være, at jeg putter en lille klat lim og putter på og sidder og får det testet fast. Så jeg vil sige tak, fordi I så min Gundam-video. Og faktisk så er det ikke en gammel video det her denne gang. Det er en ny video, der er lagt på en gammel video fortsættelse. Så jeg vil sige tak, fordi I endnu en gang, at håber på, at jeg vil kunne lide at se det igen. Og det har været så mange. En af mine første videoer lagt op på YouTube, og jeg kan næsten ikke tro, at jeg vender tilbage til det her. Så I må have det. Hej hej.